Kongresssalen i Asylgade var lørdag den 28. i 6. rammen om læreruddannelsen i Odenses årlige dimission. 97 ordinære lærerstuderende, 33 meritlærer og 10 enkeltfagsstuderende er denne sommer dimitteret fra læreruddannelsen i Odense. Festtaler ved Kjeld Håb Sørensen og Henrik Odgaard. Studerende fra musiklinjen og læreruddannelsens kor leverede dagens underholdning. Læreruddannelsen var vært ved et lille traktement bestående af snacks, frugt og drikkevarer.